Synkronisering her af Klaas Markant 55 presser. Svinghjul, det drejer den vej her rundt. Og det første vi starter med, det er at vi skal have, Vi skal have taktet vores tilbringer her. De to her, der kører frem her med halme. Dem skal vi have taktet i forhold til vores stempel. Og det vi starter med her, det er at vi får vores stempel herovre. Ja. Det skal stå i vandret. Vi kører den her. Så nu har vi købt den op til at det er vandretstemplet her. Okay. Og så de her to står vandret. Så kigger vi herinde. Og der kan vi have et mål inden fra kanten derinde. Fra vores egentlige spyd der, og så ind til bagkanten på siden derinde. Der skal være 380 på vores. Plus minus 20, fordi 20. det er en Markant 55, vi har. Præcis. Og så går vi ned i vores næste her. Så skal vi have vores ene her til at stå vandret, vores bagerste, eller vores anden medbringer. Okay. Og den for skal stå den første til at være lodret. Ja. Så det prøver vi lige. Vandret. Så nu har vi kørt vores første medbringer op, så den står i lodret, kan vi se her. Og så skal den anden stå vandret, og det er vigtigt. Og hvis det ikke passer, så stiller vi det her om. Det stiller vi her. Vi kører først vores første tilbringer op i lodret, og så hvis nu kæden den op i vandret eller lodret, og så kører vi den her op i lodret, og så er der en, der skal holde den deromme. Mens vi sætter kæden på. Yes, og kæden skal være stram i bunden, så man skal sørge for at stramme op fra bunden af, og så sætte den på. Yes. Så har vi stempellåsen her. Yes. Når vores nåle de begynder at køre ud af kanalen, altså køre op med vores tråd, så skal vores stempellås også begynde at køre op. Yep. Og jeg kan lige vise det hernede, fordi der sidder lige en fjeder hernede i bunden, som gør, at vi kan gøre det der. Jeg skal lige prøve at se, om jeg kan finde det. Deroppe under her, der er en fjeder på vores stempellås. Og det trækker op under her, på den her henne. Derpå. Her kan man se, at de trækker op. Så er der modholderpladerne. Her har vi vores modholderplader, og dem kan man montere herinde. Hvis halmen den er rigtig tør, så kan det hjælpe med at holde ballen lidt imod, så man kan presse ballen lidt hårdere. De er også vist her. Yes. Indstilling af knytteaksel i forhold til nålen. Vi har sådan en lille pil her, der markerer, hvor den mærke er. Ud for den her hvide. Og der har vi også på vores tandhjul til vores knytteaksel. Præcis. Så har vi stillet vores stempel vandret igen her. Yes. Når vores stempel er i vandret, og vi har vores tandhjul over på vores knytteaksel, så skal mærkerne passe. Så mærket her skal passe med, at vores stempel det er kørt helt ud, så de står i vandret derovre. Præcis. Så er der kontrol af nåledækning. Vi ser, at så ligger en lineal på her. Så vi har glat mellem vores nåle og vores øverste kant. Og så kan vi tage nåledækning, hvor at vi tager et målebånd fra nålen her og til et fast punkt. Og hvad er det der, Godel? Det er 37,9. 37,9. Og så tager du fra stempel på den fladen derinde. På stempelfladen. Der. Og der er 37,9. Og så er det vigtigt, at stemplet, nu er det så 0 vores nåledækning, ja. Men ellers så er det vigtigt, at stemplet det er længere bagud, altså mod os. Så afstanden til vores stempelplade deroppe, den er længere ind til vores nål. Kortere. Der skal være kortere til stemplet. Stemplet forbi nålen. Der skal være kortere til stemplet, til stempelpladen ind til nålen. Lige nu der har vi en nåledækning på 0 mm. Der skal være mellem 0 og 20 mm. Præcis. Vores nål den er 37,9. Det vil i princippet bedre, hvis stemplet det så var 37,5. Ja, 5. Så har vi nåledækning på lidt mere. Så havde vi en nåledækning på 5 på den rigtige side. Ja. Præcis. Så har vi indstilling af nålebremsen her, som vi kan se, vi har herovre. Og Eges han viser nu, at den skal være 25 mm. Fra kanten her, lige ud til starten af skiven her. Og det har vi faktisk også lige præcis på begge to. Og så, hvis vi går videre op, så har vi de fjedre, der ligger herinde. Nu skal jeg lige filme. Den her. Er ikke dem her? Nej, det er dem herinde. Dem her, som Danny han også har, hvis vi lige tager fjederne færdige her. Her har vi så vores andre fjeder, der skal være 38, og de er så på 35-36. Det er knytternæbet forspændende. Det er de der fjeder der. Det er dem her i begge sider her. Så har vi vores fjeder for knytterpladen her, og de skal være
29 til 30 mm. Og de er 29. Og de er 29 i begge sider. Så har vi indstilling af, garnstrammer. Og der kan vi se her, at vi skal have 52 mm. Så en sidder fjerdelængde her på på. 52 mm. Dem her. Det er dem, der måler man hen til kanten og ud til. Og Det er lidt svært på videoen. 50 cirka. Ja. 52, det er meget tæt på. Knytterakselbremsen her, den skal være 28 til 29 mm. Og det viser vi her. Det er den her. Den har sådan en bånd rundt om knytteren, som bremser den. Og der måler man også fra skiven ind til kanten. Der er cirka 28 der. Yes. Så har vi en anden måling her, og det er så på nålene, vi er ved nu. Fra underkanten her, og så ned til garnskiven. Den skal være 3-5 mm. Det vil sige her imellem. Det er derimellem. Der. Og de beskrev det med, at de skal glide tæt forbi bindeapparatet, Yep. når de kører frem. Og vi har 5 mm, som man kan se, lige i præcis 5 sådan, viser her. Og her er nok lidt mindre herovre, kunne jeg forestille mig. Der er lige der næsten 5 mm. Ja. Men de skal i hvert fald bare ligge tæt herinde, og ikke køre på selvfølgelig. Ja. Så viser vi her, at nu skal vi have Nålen i dødpunktstilling, Nålen vores øverste i dødpunktstilling. øverste, fordi de er kørt helt i top. Yes. Og herinde, der skal vi have den her arm, den skal være lodret med, altså parallelt med. Den skal være totalt i øje. Ja, og det kan vi også se her fra siden, at det kører parallelt op. Og så måling 80-85 mm. Det er der fra garnskiven, som Isan viser Den nu, her, det midterste her. til midterste punkt der. Og så skal det være ned til den her kant her. Yes. Og der skal Der være er 80 til 85. 85, og der er 80 her. Og det så samme kigger skal vi være over over. på den her side. Og der er også 80, skulle der gerne være. Der er også 80 Der er der. også 80. Og hvis ikke det passer, så er det i længden på den her gevindstang, vi stiller på. Lige nøjagtigt. Enten mere til eller mindre til. Jo længere vi gør den, jo kortere kører nålen op. Jo kortere vi gør den, jo længere kører nålen op. Vi har garnglimmer, målet her. Og vi skal have 0 til 1 mm. Og det foregår her imellem. Der er sådan en stang her, der drejer rundt herinde, for at tage fat i vores garn, når det kommer op. Og vi måler derinde under her. Her, der skal være 0 til 1 mm, og det gør vi bare med et søgerblad. Det er lidt svært at se. Herinde under. Herinde, hvor jeg har det helt ind under den der kant derinde. Der skal vi have 1 mm max. Så har vi en måling her på vores bindeapparat. Det er mellem knytternæb og imellem den arm, der sidder her. Så vi skal derind og måle. Der skal man bruge et søgeblad. Det er lidt svært at se, men der kommer Jes ind. Den kan ikke Og gå han ind kan i. ikke få den ind. Men vi kan godt få omkring en halv eller lige lidt mindre i. Og Det er bare max 1 mm. der må bare maks være 1 mm der. Og der er jo mellemrum, så den er god nok. Yes. Ja. Hvis vi lige skal forklare her, så tager vi nåledækning en gang mere til sidst, og det skal man huske. Det er det der, vi går med at køre dem i bund der, stemplet helt frem, for at, frem imod den vej derovre, for at vi kan måle vores nåledækning. Vi lægger linealen på der, og så går den imod toppen her, og så måler vi nåledækning indtil. Nålen op, måler den med overkanten, som Præcis. vi har vist på den tidligere video. Men det er vigtigt, at med nåledækning, det gør vi, når vi har lavet vores grundjustering, så tager vi nåledækning, og efter vi har stillet vores nåle og vores spændeapparat, så tager vi nåledækning igen. Så det er det, noget af det første og det sidste, vi gør, det er at måle nåledækning. Det man skal huske på, det er, at der skal være kortere fra stemplets kant, og herhen til det faste punkt, end der skal være fra nålen og hen til det faste punkt. Yes. Og så går vi herover, og så vil jeg bare lige vise kort, hvordan man lige trådepresser. Vi kan se her, at vi har det her skema her, så det giver faktisk rimelig god mening. Men ellers så løber de herinde, igennem 2 øjer, og ned her. Og nu har vi kun bundet ind i en. Op her. Og på den her over, der går den kun på den ene side af nålen, hvis man kan se det her. Der går den kun igennem nålen.